og lige pludselig bare se det hele smuldre mellem fingrene på en. Lige da det sker, der gør det jo bare ekstremt ondt. Og jeg tror ikke, at jeg tænkte så meget over, hvad der nu var sket, eller hvad det var, indtil jeg kom ud i omklædningsrummet, og Nikolaj, vores læge, tjekkede mig. Og så har jeg jo haft korsbånd på et andet knæ, og så kunne jeg godt mærke, at ja, det er der ikke. Så det var virkelig hårdt, det der med, at jeg havde måske håbet, at jeg ville blive udtaget til det EM. Og jeg, i hvert fald havde jeg da set frem til at skulle spille Champions League med mit eget hold. Og lige pludselig bare se det hele smuldre mellem fingrene på en. Altså det, på en eller anden måde, så kan man ikke kapere det. Man kan ikke kapere, at jeg skal sidde i hallen på første række og bare se, at alle andre udlever den drøm, som jeg skulle have udlevet også. Altså sådan, det eneste, man kunne koncentrere sig om, det var, okay, hvornår skal jeg opereres, og hvornår kan jeg komme videre i mit liv? Altså, måske 5-6 måneder efter operationen, før jeg ligesom begyndte at tænke, jamen, det kan være, at jeg bliver god igen, eller det kan være, at det her rent faktisk, at jeg kan komme til at spille håndbold igen. Men der gik virkelig lang tid. Jamen, vi taber jo i Nykøbing mit mål, men jeg regner med, at du lidt hentyder til, at jeg scorede 15 mål. Personligt var det jo altså en vild forløsende kamp at komme ind og spille, og komme ind og spille godt. Det var selvfølgelig dejligt at komme tilbage i ligaen, og på en eller anden måde komme tilbage med et statement om, at altså, jeg har ikke tænkt mig at bare komme tilbage for at være ordinær. Jeg har tænkt mig at komme tilbage for at være den bedste igen. Jeg tror bare sådan kærligheden til sporten, og altså, jeg elsker at spille håndbold. Jeg elsker at være sammen med mine holdkammerater, og den synergi, man får ved at prøve at opnå noget sammen, er helt speciel. Og det er jo det, man går og træner og drømmer for, at spille de store kampe og vinde titler og komme til mesterskaber og sådan nogle ting. Og det er jo de ting, der på en eller anden måde driver en til at blive ved med at træne, når det heller ikke er sjovt. Det er jo sådan, få lov til at stå i de der fede situationer igen, der gør, at man bare bliver ved.